overvældende første møde med både dansk og udenlandsk presse fra Mary Donaldson og hendes kommende ægtemand, kronprins Frederik. Nu fik de taget alle de billeder. Nej, formentlig ikke dem alle, men en stor del af dem, må man håbe. De fik taget de billeder, de fik lov at tage. Jeg tror gerne, at fotografen blev taget det flere. Det lignede sådan alles kamp mod alle. Jeg ved, de står på sådan en forhøjning. Sådan at også de bageste fotografer havde en chance for. Og det, man kan se, det er, at altså, nu bliver den her sofa flyttet ud. Ser det ud til? Jeg er snart flyttet ind, fordi nu skal det være siddende. Nu kommer, nu kommer de simpelthen ind og sætter sig. Og spørgsmålet er så, om man kan få alle de her meget, meget entusiastiske pressefolk til at falde til ro igen og sætte sig ned. Jeg tror lige, de får en instruktion, inden Mary og kronprinsen kommer. Hvem er det, der står her? Det er Per Thorni. Det er Per Thorni, det er kronprinsens hofchef, som skal styre det her pressemøde. Det er lidt af et arbejde, han har fået, hva'? Han forsøger at få folk at få pressen til at rykke mere baglæns, kan man sige. Ja, og rykke tilbage, ja. Og Helle, der er jo flere hundrede pressefolk. Præcis hvor mange? Ved vi præcis, hvor mange pressefolk, der er mødt op altså, her? Altså sidst jeg talte med dem, var der tilmeldt 215. Og deraf var en stor del jo fotografer. 130 journalister, vil man sige, fra Danmark og fra alle europæiske lande. Plus 10 forskellige medier fra Australien. Så det er virkelig et tilløbsstykke. Jeg kan vide, om pressemødet kommer til at foregå stående. Det har de overvejet, fordi de var bange for, at de ganske enkelt ikke kunne have så mange mennesker siddende ned i havesalen. Det ser det jo altså ud, som om det næsten er lykkedes for dem. Nu ser det ud, som om at de faktisk går i gang her om et lille bitte øjeblik. Det er vel rimelig overraskende, at de har været klar så hurtigt. Jamen, præcision, det er noget, man kan på. Faktisk har man vendt salen om. Og det kommer til at foregå på helt sædvanlig vis, men at man markerer. At man markerer, og så siger man sit navn og sit medie, og så venter man på, at mikrofonen kommer. Der er fire mikrofoner, der bliver fået brugt. Det skal man ikke her høre spørgsmålet. Og jeg henstiller meget, at der ikke bliver anvendt blitz under interviewdelen. Ingen blitz. Og hvis nogen af fotograferne skal besvime, så lad den foran gøre et eksempel på. Now we start with the second part of the press conference. This is the interview part. And you raise your hand, and I point to the number one. And we have four microphones. And wait to put your question at the microphone. And no flash during the interview. Nej, mobiltelefonerne. Stop mobiltelefonerne, ikke? Any question? Thorni, begynder hun med et statement? Begynder hun med et statement? Det gælder. Hvad er det? Hun begynder med et statement. Ja. Goddag. Goddag. Jeg vil gerne sige et par ord, før vi begynder. Jeg er meget glad for at være i Danmark. I dag er en meget spændende dag. Så jeg er sikker på, at de kan forstå, at jeg er en lille smule nervøs. Jeg har læst, at jeg taler flydende dansk.
tak for det. Men desværre passer det ikke helt. Det er vigtigt for mig at blive rigtig god til dansk, og jeg glæder mig meget til, at jeg kan tale flydende. Hvis de stiller spørgsmål på dansk, vil det være en stor hjælp, hvis de taler langsomt. However, there will be some questions that I will feel much happier expressing myself in English, so therefore I will do so. Tak. Ja, allerførst, hjertelig tillykke med forlovelsen. Jeg tror, de fleste, der er samlet, og de fleste, der sidder og kigger med, har et spørgsmål, der trænger sig på. Hvordan er det endelig at kunne træde frem og vise verden, at det skal være dem? Skal vi tage den på engelsk eller dansk? Ja. Det. Jeg vil godt starte med at svare på dansk i hvert fald. Det er en fantastisk stor glæde. Det er en kæmpe glæde. Det overstiger faktisk, at jeg selv havde regnet på, eller hvad jeg selv havde regnet med, at jeg ville reagere. Og det, man prøver selvfølgelig at foregribe lidt begivenhedens gang, og være, ja, det bliver virkelig noget. Men jeg må tilstå, at den kæmpe oprindelse i dag her har været noget virkelig særligt, noget meget, meget stort, og noget, der ikke kan. Det er svært at udtrykke i ord. Det er ligesom noget, der bliver løftet til noget meget, meget stort og højt. Ja. Det er lidt overvældende. Ja, det er også overvældende for mig. Det må jeg tilstå. Det er meget imponerende. How is it at last to be able to show the world that it's going to be you? It is fantastic to be able to be open about it. Yes, it's exciting. It's many things. En lettelse, men også alvorligt, et ansvar. Jo, det vil jeg sige, det vil komme efterfølgende naturligt. Den her dag, det er simpelthen det er som at sige D-dag eller dag 0 eller hvad det er. Det er der starter noget fantastisk i dag. Og det er allerede begyndt. Og det er igen sådan noget næsten uvirkeligt i hvert fald. Det må jeg sige. Michael Kamper, TV2. Jeg vil også gerne sige tillykke. Og jeg vil gerne rette et spørgsmål til begge halvdele af kronprinseparret. På en dag som i dag vil man jo virkelig gerne vide, hvordan deres forhold har udviklet sig lige siden det begyndte. Så hvis vi starter fra en ende af. Hvad skete der? Vi mødtes gennem færdelsvenner i Sydney, i Australia. Og det var jo som efterhånden bekendt i forbindelse med Olympiaden i år 2000. Og det der er efterhånden gået 3 år siden og med. Og den forbindelse har jo så heldigvis udviklet sig til noget, som vi kan stå frem og være super glade ved og lykkelige over i dag. At nærmest fortælle alle, hvor glade vi er. Hvornår stod det klart for dem begge to, at de havde fundet den rette? Jeg tror, det er sådan noget, der udvikler sig på skønneste og fantastiske vis. At det er noget, der starter op som et møde, som regel altid. Og så begyndte det bare med mere og mere og bedre og bedre kommunikation. Den blev lidt langstrukken, langstrakt en gang imellem, kvæg af vores geografiske placeringer. Men det var i høj grad med til at vise, hvad det var, som vi står frem og viser i dag. Miss Donaldson, how did he propose? That we'd rather keep to ourselves. That we'd gerne have for ourselves. Men det afviger ikke særlig meget fra normalen. Ja, det var meget normalt. Kan du sige noget om hvornår? Det er noget, som vi egentlig gerne vil sige. Det har heldigvis også været et debatteret spørgsmål i mediet og i pressen, så det synes vi, det vil vi lade stå og lade hænge lidt sådan til. Ja, jeg tror, vi går videre til næste. Ja, det er det.
Thyssen fra Politiken. Could you, both of you, please use in a few words a kind of description of each other? Do you want to go first? Should I start? But it's a description is almost like a like when you go and apply for a job or something. So I consider that sometimes as a sort of a good personal question. But I think Mary is as you all have seen her and witnessed her, she is that person who's sitting next to me, and it's hard to put words on something which is this lovely and this. Kronprins Frederik, de er jo kendt som overraskelsernes mand. Så derfor vil jeg godt vide, hvordan de havde det med, at det blev Billedbladet og ikke dem selv, der præsenterede Mary Donaldson for danskerne. Jeg vil jo ikke kommentere over, hvem der har taget æren for at overraske mest i det her forum her. Men det vil jo ske på et eller andet tidspunkt, må jeg tilstå. Og det er jo det er jo også med til, at vi blandt andet sidder her i dag og glæder os. Og forhåbentlig glæder mange ude i den ganske verden. Så på den måde er min glæde, er, den overskygger heldigvis alt, hvad der overhovedet kommer, den i forkøbet. Ekstrabladet. Mary Donaldson, først og fremmest tillykke selvfølgelig. Den rolle, som de går ind i nu, hvad synes de, hvad har de, som de kan tilføre den meget vigtige rolle som kronprinsesse i fremtiden? Det er svært spørgsmål for mig at svare i dag. Today is my first day in the role, really. So it is something that will evolve over time. For me, I have much to learn and to experience, but it's something I very much look forward to finding out exactly what that is. Som udlænding, og når vi ser på Danmark, hvad er det for positive og negative sider, der er ved landet, bortset fra vejret og som det negative og kronprinsen måske som det positive. Det fik jeg ikke rigtig godt det. In English? Yes, but it's sorry. Can you please phrase the question in English? As a foreigner. How do you see Denmark? What are the positive things? What are the negative things? And do you feel like many foreigners not welcome in Denmark? Or how is your feeling? Well, to go by my welcome, it is a very welcoming and warm place. It is a very beautiful land. You have much of everything. For me, having the water everywhere is fantastic, that you can see that. The people have been fantastic. I've made some wonderful friends here that have shown me much support as well. So I really don't have anything negative. Perhaps the winter's a little long, but that's about it. Ms. Donaldson, Ben English from the Hobart Mercury, and on behalf of Tasmania, congratulations to you both. Thank you. I wanted to ask you about your sisters and whether you'd spoken to them since the announcement, and what did they have to say to you, and what's their response been? My sisters, yes, of course I've spoken with my sisters and my brother. They have also been on this journey since I met Frederick, so they're well aware of what's going on. They're very excited. They're happy. First and foremost, they're happy for me and us. But they are a little, they of course are a little worried about what I'm going to. It's a very big thing. But first and foremost, they're very happy. And just a question for Prince Frederick. Do you think that as a couple you might visit Australia in the near future? I think that's a very good question, and I think we've already come there as a couple, more or less incognito. I think Australians generally show a very easy way of
accept or meeting people like I think Mary and I, and of course there'll be, I suppose, a very regular trips. Maybe a formal welcome one day, but I always feel very, very confident and welcome when I come to Australia and also Tasmania, actually. Her nu, Mary Donaldson. Jeg vil gerne spørge dem. Nu har de været så heldige at vinde kronprinsen og kongeriget, og efterladt mange andre unge kvinder med blødende hjerte. Men kan de fortælle mig, hvad er kronprinsens bedste egenskab? That's a difficult question because there are many. He's one of those people to be around makes you happy and glad. His intelligence and his kindness, and he's quite funny as well. Sverige. Miss Mary, förstår du svenska också? Lite svensk med dansk accent. Mycket bra. Planerar ni att åka till Sverige också? Do you plan to go to Sweden as well? Jag har varit i Sverige. Två gånger. Jag har varit i Sverige. Sorry. Tara Brown from the 60 Minutes program in Australia. The people of Denmark seem to admire you so much because you've been so discreet. With all this interest, how have you been able to be so discreet for so long? Firstly, I think it is my nature, that it comes naturally. I've always been that type of person. And I think to have the friends that I have and the family I have who have shown me a loyalty that I could not replace for anything. Actually not, because it's one of those things that if, you know, it's a long journey, and until you are completely sure of where something's going, I'm not one of those people that explodes about this is happening and this is happening. It's just something that evolved over time and naturally took its course, and that's the way I handled it. Besides that, we've got great, we've got good fish in this country anyway. It's a proud fishery nation. So there's a lot of good things to tell at home there. Annette Dick, jeg ringer. Jeg er fra Radioavisen. Mary Donaldson, hvad ser de som deres største opgave som kommende kronprinsesse i den kommende tid? Det er svært for mig at svare på dansk. Jeg vil gerne svare på engelsk. there are many things I've been passionate about all my life. But again, this is something that requires a lot of discussion and well thought out approach, and to tackle it strategically. So it is really something that I wouldn't open up to this forum here today, because it is something again that will evolve as I into my role. Jeg vil spørge først til Mary Donaldson. Da de første gang mødte op med kronprinsen, vidste de, at de skulle blive kommende kronprins i Danmark, eller tror de bare, at det var bare en kort fornøjelse? The first time that we met or shook hands, I did not know he was the Crown Prince of Denmark. It was perhaps half an hour or so later that someone came up to me and said, "Do you know who these people are?" And I said, "No." And then we found out. Because I wasn't the only Crown Prince in that crowd that evening, so it's really important to keep your focus there. You can also talk about it from
Channel 9 Australia. How did it feel walking out onto that balcony at the Palace this morning? Pretty amazing. It must have been a sensation. It was wow. The sight looking out over the balcony was extremely beautiful. The mix of Danish and Australian flags was a very nice feeling. I must say it was hard to feel that it was directly related to myself. it was that bigger wow factor, but it truly was a beautiful experience. Anne Gusmansgaard teaching moving pictures. How was the first meeting between your parents? I think it was very courteous and of course very respectful in that sense from both sides. We would probably say that we hope that we are a mirror of our respective parents, so that should basically settle a good meeting. But otherwise it's basically up to my parents and Mary's father. But we were lucky to meet. To tell that. Camilla Slynggaard fra TV Danmark. Mary Donaldson, der har været en del opmærksomhed på deres forhold til kronprins Frederik. Har det været svært, og hvem har de støttet dem til i de tre år, der er gået nu? Hvis jeg forstår det forkert. Det første time. Det sværeste er at lære dansk. Det er langt væk fra Australien, så jeg savner meget min familie og mine venner. Also, swimming in the waves, in the surf, and so does cinnamon. Some of the small things are the Mary, UCB Australia, congratulations. Thank you. You are not only gaining a husband and a future king, but you're also gaining a lifelong job. Now, in the old days, there was a test for princesses whether they were suitable to be queens, like the princess on the pea. Did you have any tests like that that you had to go through? I'm sure there have been many tests for me along the way that perhaps I haven't even realized I've taken, and that's perhaps why I'm here today. Hi, Holly Burns from the Sun Herald newspaper in Sydney. Congratulations, Mary. He's a great sort. I just wanted to ask you... Such an Australian. Well, I just wanted to ask the fairy tale that you're living right now. In Australia, I think the only near comparison we would have would be the late Princess Diana of Wales. And I just wanted to ask you whether you had memories of her wedding, where you were, and whether you sat in front of the television and thought, I'd like to be a princess one day. I do have memories of the wedding. Actually, I think my biggest memory is one that was captured in a picture of her walking up the red carpet with the very, very long train. But I cannot recall wishing that one day I would be a princess. I wished I would be a vet. A vet? Well, there's a dog outside, I think. I want to say congratulations to both of you. I'm Michael Peterson from Radio Rostov. And I would like to ask you, Mary, what will you miss? Will you miss something you could do before as a normal pirate person, as you can do in the future as a princess? As you not can do. Sorry. I think there'll probably be things that I find along the way that I realize that, oh, I probably shouldn't do that. But I think one finds ways to do the same things, but in a slightly different way to work for the situation. But one thing about having spent this time with Frederick, and we do very normal things here in Denmark, you're able to go about in
in a relatively normal capacity, so I don't think too much. Hej til BT. Tillykke. De kommer selv fra en stor søskendeflok, har mange søskende, og kronprinsen er glad for børn. Drømmer de om at få mange børn? Det er selvfølgelig tænker man på den. Det er igen, det er jo noget som fremtiden vil vise på forhåbentlig bedste vis. Ja, two more questions. Yeah. Hi, I'm Quebec Thompson from Reuters. Ms. Donaldson, what did you know about Denmark before you met Crown Prince Frederik? Actually, not so much. I knew that it was a Viking land, or the land of the Vikings. I'd heard of H.C. Andersen, and that the Sydney Opera House was by a Danish architect. But not so much. Carsten Mødskov hjemme. Mary Donaldson, nu har de været i Danmark i et godt stykke tid. Har de fået danske vaner? For eksempel, spiser de dansk morgenmad, eller...? Danske venner. Hvor dansk er de blevet? Jeg hugger meget. Nej. Hvor dansk har vi blevet? Vi kommer så på habits og stuff. Actually, I think that is quite a good question. It's quite a good question because there's quite a lot of similarities between Danish and Australians. So I haven't picked up that many specific Danish habits, except how to wear warm clothes. Det er bryllupskørsel. Det er bryllupskørsel. Vi starter med hånden. There's a wedding coming up one day. Tak for det. Ja, det var de historiske billeder, Helle Bygum. Det var første gang, vi mødte via tv-skærmen, og nogen fra journalisternes vedkommende også i virkeligheden, Mary Donaldson. Hvordan synes du, det gik for hende? Jamen, jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg synes, hun er en meget charmerende og sød og naturlig. Altså, det er jo vildt at have blive introduceret til familien Danmark på den måde og sidde over for så mange journalister. Jeg kunne godt forestille mig en eller anden, der havde været noget mere anspændt. Hun er sød og smilende og svarer jo humoristisk. Og så hørte vi jo også, at hun kan tale lidt dansk. Mm. Det er nyt, og det er samlende i al beskedenheden. Det var heller ikke, fordi hun pralede med det, reklamerede med det. Så det der var da et utroligt charmerende møde, og jeg synes faktisk også, at det var dejligt at se kronprinsen så åbenlyst forelsket og glad og smilende. Men nu kan man så sige, der blev stillet forskellige spørgsmål af meget, meget varierende karakter, kan man roligt sige. Alt fra om hun spiste dansk morgenmad til hvordan hun opfattede danskerne, om vi var negative over for fremmede osv. Hvordan mener du, hvad mener du om de spørgsmål? Hvad mener du om, hvordan hun klarede at svare på dem osv.? Jeg synes, det var helt rigtigt at lade som om, at det var sprogforbistring deromkring, hvad hun havde opfattet negativt, positivt i Danmark. Det er en smule for politisk at stille til en kronprinsesse, eller en kommende kronprinsesse den allerførste dag. Og så synes jeg måske, man skulle udnytte tiden lidt bedre, frem for at spørge, om hun ville komme til Sverige og rejse til Sverige, eller om hun ville rejse langt bort i stand. Der var der mere interessante ting, som der er sikkert en eller anden, der er brændt inde med noget. Mm. Men det var da lidt godt at høre, hvordan hun synes, hun er blevet meget, meget venligt og hjerteligt modtaget. Det var da også interessant, at hun selv føler, det er en befrielse
at nu er det åbent, nu er det en kendskab, nu er det ikke det putteri, og hun har skulle være Claus. Det fremgik i hvert fald meget tydeligt, ikke? At det var en lettelse for dem begge to. Nu kunne de få lov at stå frem. Men lad os lige prøve at se, fordi vi har jo sakset lidt undervejs her. Lad os lige prøve at se et klip fra, da Mary selv skal præsentere sig. Goddag. Goddag. Jeg vil gerne sige et par ord, før vi begynder. Jeg er meget glad for at være i Danmark. I dag er en meget spændende dag, så jeg er sikker på, at de kan forstå, at jeg er en lille smule nervøs. Jeg har læst, at jeg taler flydende dansk. Tak for det, men desværre passer det ikke helt. Det er vigtigt for mig at blive rigtig god til dansk, og jeg glæder mig meget til, at jeg kan tale flydende. Hvis de stiller spørgsmål på dansk, vil det være en stor hjælp, hvis de taler langsomt. However, there will be some questions that I will feel much happier expressing myself in English, so therefore I will do so. Tak. Ja, Susanne Pauner, hun gør jo virkelig sit bedste her, Mary Donaldson. Du har underviser i virkeligheden elever, som er meget lig Mary Donaldson, nemlig nogen, som kommer med ofte med en engelsk baggrund og skal lære at tale dansk. De skal måske besidde et job i Danmark, eller også så skal de bo her i nogle år. Hvordan synes du, hun klarede det? Jeg synes, hun klarede det rigtig flot. Hun har selvfølgelig været nervøs, og som hun selv siger, så skal folk tale langsomt og tydeligt. Og i forhold til, hvor kort tid jeg har forstået, hun har haft intensiv dansk sprogundervisning, så synes jeg, hun klarede det flot. Mm. Hun ved ikke, hvad folk vil spørge om, og folk taler hurtigt. De glemmer jo at tale langsomt, og hun er ikke forberedt på, hvad de vil sige. Ja, for en ting er det, hun er forberedt på, som hun selv skal sige, men så kommer der spørgsmålene, så skal hun også formulere svarene. Det ved man jo godt, hvis man skal tale et andet sprog, så er det der, det er svære i virkeligheden, ikke? Ja. Og det, hun siger med, at når man skal tale om lidt mere personlige ting, så er det rarest at gøre det på et sprog, man behersker bedre. Fordi følelserne er meget tæt knyttet til et sprog i virkeligheden. Meget. Ikke? Ja. Men hvor svært er det? Altså, hvor meget kan man forlange af en person med et engelsk modersmål? Hvor hurtigt kan man lære at tale perfekt dansk? Altså, hvor hurtigt man kan lære at tale dansk, det er selvfølgelig meget afhængig af, hvem man er, og hvilke sprog man ellers taler, og hvor meget tid man kan og vil lægge i det. Men på Ballitz har vi erfaring for, at det kan læres rimelig hurtigt, hvis man er fra en af de latinske sproggrupper, og det vil sige fra engelsk. Selvfølgelig er det meget nemmere, hvis man er tysktalende end Hvorfor engelsk. Egentlig det? Fordi tysk ligger så tæt op af dansk, at man næsten får ordene for ærerne, så man kun i gåseøjne skal lære grammatikken på dansk. Men det er meget svært at lære dansk. Men det der med sprogøer, har det noget med intelligens eller uddannelse eller noget at gøre? Nej, det har nemlig ikke noget med uddannelse at gøre. Det har noget med sprogøer, altså det er noget, du er født med. Det er ikke noget, du kan træne. Men selvfølgelig, hvis du har hørt mange andre sprog igennem din opvækst, så vil du have nemmere ved at lære et nyt sprog. Senere. Nu er der jo masser af eksempler på folk, som har lært sig fremmedsprog, eller det, der for dem er fremmedsprog, og som så stadigvæk render rundt med accent. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at den nye kaliforniske guvernør, Arnold Schwarzenegger, har jo boet i flere årtier i USA og taler jo med tyk østrisk accent stadigvæk. Hvad afgør, om man kommer til at tale med accent, med meget accent eller med lidt accent? Altså, i hans tilfælde ville jeg mene, at man kunne gå ind og arbejde med det. Altså simpelthen at gå ind og lave nogle udtaleøvelser. Men hvorfor taler han med så meget accent, når for eksempel prinsesse Alexandra jo taler et fantastisk dansk? Jeg ved ikke, om han måske har valgt, at det skal være hans kendetegn, fordi det er det, vi kender fra film osv. For det er i hvert fald ikke umuligt at få den sidste østrigske accent væk. Men hvad afgør, om man får en accent eller ej? Jeg tror, det er ens eget indre sprogøre, fordi det, man selv siger, er ikke altid det, andre hører. Og det har vi også igen på dansk med vores mange vokaler. Rolig afslappet og glad. Man kunne se på ham, at han er rigtig glad over det her, det er kommet frem. Og han ud,